Mads Holst. Vi ønsker dig en glædelig jul fra Ostelogien af 2011. Vi er ked af, at du ikke kunne være ved os i dag, men jeg glæder mig til at komme hjem, så vi kan få nogle af dem her. Så lidt af den her. Og så kan vi jo starte med her. Skulle af med den her. Men glædelig jul, gamle. Start med at slutte af til den her. Og så sådan vi over til fætter. Skal vi lige drikke først? Ja. Ej, egentlig vi skal noget for den. Lad nu O.P. Andersen være til Holst. Eller til ja. Så Holst, dit lækre lille dreng. Jeg savner dig helt vildt, men jeg ønsker dig en rigtig glædelig jul. Og jeg håber virkelig, du får noget ud af den der, hvor du end er. Vi sidder her og savner dig, og vi sender dig en lille hilsen og en skål. Og jeg glæder mig fandme med til, at du kommer hjem igen. Skål, min ven. Vi er til Østergaard. hej Holst. Glædelig. Ej, det er jo ikke jul endnu. Og det er jo det for Holst. For helvede. Ja. Skål, Holst. Håber du fanger nogle pirater. Ja. Pirate Bay. Pirate Bay from the motherfucking fuck. Beat med bollerne. Ja. Dem kan du da nå. Skål, Holst. Skål, Holst. Vi glæder os til senere. Og for det ikke skal være løgn, så sætter vi lige at se at slå først Holst. Så Holst. Vi elsker dig kraftedeme. God jul. Din dejlige dreng.